Nej, altså både og. Der er udfordringer med den der idé om, at der skulle tage en time Aarhus-Odense og en time Odense-København og en time Aarhus-Aalborg. Mm. Fordi vi har det der meget store projekt nede ved Vejle Fjord. Og det kan godt være, at det ikke bliver til noget, og så bliver der lige lidt længere der. Men de store investeringer og elektrificeringen, det er der jo faktisk enighed om, og der er jo også skabt den finansiering. Det er jo ikke sådan, at den regering, vi har nu, selvom de partier var imod, at vi hævede beskatningen af olieudvinding nogle steder, at de har rullet det tilbage. Så der er jo skabt en finansiering, der gør, at elektrificeringen kan tage fart i de kommende år, også ude på sidestrækningerne. Så helt skrinagt er det ikke, men altså skulle vi undvære den der bane mellem Billund og Vejle, som trafikøkonomerne siger, at selv hvis vi fik skinnerne gratis, er det ikke samfundsøkonomi i det. Så vil det også omfartsvejen ved Vejle. De penge kunne vi nok bruge bedre. Og det er jo også i øvrigt, apropos det, selvom vi alle sammen kører elbiler, så har vi jo stadigvæk trængselsproblemer i de store byer. Og det er jo også noget, hvor vi har brug for at udvikle en kollektiv trafik. Et S-togsnet, man kan stole på, eller kystbanen i København. Vi sænkte priserne for offentlig transport. Det har vi sådan set ikke med, og det har vi ikke, fordi at jeg har også sådan set med det for det her. Hvorfor? Altså, skulle vi ikke bare sige, at det blev drøn meget billigere at tage toget? Problemet er, at de er jo fyldt, de der tog. Ja. Så altså, der kommer ikke flere passagerer i DSB's tog på tværs af landsdelene, fordi vi sænker priserne, fordi der er udsolgt. Så derfor er det... Det er jo altid et spørgsmål, hvad man vil bruge pengene på. Ikke? Vi får flere elbiler, hvis vi sænker afgiften på dem. Vi skal have lavet noget mere infrastruktur med nogle ladestander og alt det der. Det er jo enormt provokerende, at Norge er verdens førende elbilnation. Det går op og ned, og det er drønkoldt om vinteren. Altså, vi er jo på alle måder meget bedre egnet til at være et elbilsland. Det er flat, og temperaturen svinger ikke så meget. Og så er det nordmændene, der er løbet med det der. Og det er jo igen, fordi man ikke har tur at tage de rigtige beslutninger tids nok. Og det koster nogle penge. Og der må man så spørge sig, skal vi sænke priserne på kollektiv trafik de steder, hvor kapaciteten simpelthen bare er udnyttet helt? Eller skal vi så prøve at øge den grønne omstilling af en anden del af trafikken? Men skal man så have flere tog? Og det med Norge, det er vel også fordi, at der ikke har været nogen afgift på elbil? Ja, lige præcis. Og derfor, de har sat så meget fut i hele selv. Ja, og de har givet fordele til elbiler i det at køre busbaner, eller hvad det nu er. Der er mange, mange fordele til elbiler, som har gjort, at det var attraktivt at købe dem. De var jo afgiftsfritaget i Danmark ind til sidste valg. Ikke så lang tid. Ja. Og der var der egentlig godt gang i det. Og så gik der sådan lidt misundelse til det der spørgsmål om Tesla'er. Altså, det kan jeg stadigvæk høre i debatterne. Folk synes, at lige Tesla'er, de skal ikke være afgiftsfritaget. Det er jo dem, de har købt i Norge en hel masse af. Så det er lidt mærkeligt. Jeg synes, at det havde været godt at fortsætte det. Det kunne ikke lade sig gøre. Så nu er det de billige og de mellemdyre, der er afgiftsfritaget, tror jeg egentlig ikke, der er mange ting over, fordi vi har snakket så meget om det, at vi nærmest har ændret forventninger. Men det er faktisk sådan, at de er afgiftsfritaget. Og så er der Klimarådet, der har foreslået, at man måske skal overveje en periode og give simpelthen et tilskud. Ja. Og det kan også være, at det er det, der skal til. Men derudover, så må man også bare sige, det handler også om infrastruktur. Altså, det handler om ladestandere, der står fint masket. Jeg har selv kører lidt rundt i elbil i forbindelse med forskellige kampagner og sådan nogle ting, og man må bare erkende, altså det er ret meget mere besværligt her i valgkampen at køre i en hybridbil, fordi at ellers så kan vi ikke nå rundt til alt det, vi skal. Og det er jo blandt andet fordi, at man skal altså lige, hvor var det nu lige, det var, ikke? Så der er vi ikke endnu, men det kan vi jo gøre, hvis vi investerer i, og vi har faktisk i det sidste energiforlig sat en masse penge af til det, men så er der ikke blevet fuldt op på det her i efteråret sidste år, selvom vi egentlig havde aftalt det. Og det er måske fordi, der havde regeringen lige travlt med paradigmeskift og alt muligt andet, altså så var der ikke lige tid til at forhandle det her. Ja. Men er det ikke, altså, du siger, det handler om, hvad man vil bruge pengene på. Hvorfor ikke bruge pengene på flere tog? Og altså, hvis togene er fyldt, så må vi have nogle flere, og så må vi bruge pengene på udbygge jernbanenetværket, ja. I stedet for, altså det er jo flere mennesker, du, hvad skal man sige, kommer til gode, plus at hvis du skal skabe den sociale lighed i det, tænker jeg, så er det vel der, du rammer mest. En billet fra København til Aarhus koster 400 kroner, ikke? Mm. Det er fandme mange penge. Jamen, det er det. Altså ikke kun for en studerende, men sgu også, hvis du er arbejdsløs, for eksempel. Men det er bare, jeg kan jo ikke betale de nye skinner
og det ekstra togsæt med de penge, jeg har brugt til at sænke billetpriserne. Altså, det er jo sådan set... altså, pengene er jo penge, ikke? Derfor er vi jo ved at udvide ekstra spor ved Ringsted og så videre. Det er derfor, folk holder stille hele tiden. Og det koster selvfølgelig penge. Men det er da klart, hvis man oplever, at der er... Altså, der er også nogle byer, som har gjort det billigt eller gratis at køre bus, fordi det ikke kunne betale sig for dem at opkræve, at der var så lidt indtægt på det, ikke? Det er klart, det er noget andet, hvis du kører rundt med tomme busser. Og det er jo lidt den prioriteringssag, men så kan man af andre hensyn sige, at man synes, det skal være billigere at køre kollektivtrafik, fordi at det vil så gøre, at nogen havde råd til at gøre det noget mere og komme på tværs af landet. Men hvis det sådan handler om mest CO2 for pengene, så er det lidt svært at argumentere for, at det skulle være ved at sænke billetprisen mellem Aarhus og København i toget. Ja. Jeg har et andet spørgsmål. Det er lidt et emneskift. Det er i orden. Den der Tyrkiet-aftale, ikke? Ja. Hvad fanden skete der lige der? Sådan. Jamen, hvad mener du egentlig med det? Altså, den aftale, man har lavet med Tyrkiet i forhold til, at de skal holde flygtningen tilbage, er det virkelig en holdbar løsning? Altså, jeg gjorde det, fordi... Og er det en human løsning for folk, der flygter fra krig? Jeg gjorde det, fordi jeg var en lille smule skeptisk, at jeg for kort efter, den var indgået, tog til Grækenland for at kigge på, hvordan det fungerede i praksis, og kiggede rigtig nøje på aftalen. Og man kan sige, aftalen har jo, fordi det skal den jo, altså vi er jo bundet, og det er EU også, af den europæiske menneskerettighedserklæring og alt det der, flygtningekonvention osv. Så det er der jo taget højde for. Og så er problemet, i aftalen, ikke? Det er der, ja, i aftalen. Så min konklusion var, at hvis man gennemførte aftalen, som den var skrevet, så ville den sådan set være okay. Så tog man så til Grækenland, så kunne man konstatere, at det var helt overladt til humanitære organisationer at tage sig af de flygtninge, der var, blandt andet på Lesbos og sådan nogle steder. Altså, at de, at der var man på den europæiske side, tog man så i hvert fald ikke hånd om det. Så havde man jo aftalt med Tyrkiet, at man så til gengæld ville lave genbosætningsprogrammer for nogle af deres flygtningelejre. Det er så heller ikke lige blevet til noget overhovedet. Og derfor kan man jo ikke lave den der forandring, som alle taler om i den danske debat. Det er meget bedre, at vi genplacerer folk fra flygtningelejre i nærområderne. På nær, at vi jo ikke vil tage nogle flygtninge fra de der flygtningelejre i nærområderne. Og det er den... Det var sur. Det er godt. Men det, jeg synes, der gør i hvert fald, at jeg ikke sådan undsiger EU-Tyrkiet-aftalen, det er jo også fordi, jeg kan se, at det havde jo den effekt, at det betød, at færre mennesker satte livet på spil hen over den del af Middelhavet ned mod Grækenland. Og at det jo dermed også kommer til at fremstå som et rimelig troværdigt alternativ til alt det LORT, som de enkelte lande de gik og lavede for at slippe for at få flygtningene til dem. Så hvis vi skal have skabt en anden måde end bare evindelige stramninger og smykkelove og integrationsydelser og alle de der ting, som jo bliver brugt til at argumentere for, at meningen er bare, at uanset hvor mange flygtninge, der kommer til Europa, så skal de bare tage et andet sted hen end Danmark. Og hvis alle lande gør det, så bliver det jo et ræs mod bunden, ikke? Og der kan man sige, der er EU-Tyrkiet-aftalen det eneste reelle holdepunkt, vi har for, at man faktisk kan stoppe det ved at lave aftaler med nogen, der ligger på den anden side af Middelhavet. Og det, så er der masser af steder, hvor aftalen ikke er overholdt. Der er vist i øvrigt ikke rigtigt. Altså, der, den der byttehandel, der lå i det med, at for hver gang vi sender en tilbage, som egentlig skulle have haft asyl, så tager vi en flygtning fra jeres flygtningeleje. Jeg tror, altså, hvis det er sket en håndfuld gange, så er det vist højt sat. Altså, så trafikken er der ikke rigtigt. Og det skyldes jo blandt andet, at de får jo en individuel sagsbehandling, alle de der sager. Det skal de også have. Men Danmark har jo ikke bidraget til, i de sidste par år, til at hjælpe Grækenland med at sagsbehandle. Så de sidder jo dernede i årvis og sidder rigtig, altså virkelig, virkelig dårlige vilkår. Og hvis ikke Røde Kors og Dansk Flygtningehjælp og Red Barnet og sådan nogle vatter, så vil de jo bare gå til, fordi Grækenland tager sig ikke igennem. Så det er virkelig, jeg synes virkelig, det er Europas dårlige samvittighed, det der, men jeg mener bare, princippet i at lave en aftale med et land på den anden side af Middelhavet, herunder Tyrkiet, også selvom der er meget at sige om det regime, er rigtigt nok, og aftalen i sig selv er sådan set også rigtigt nok. Det er implementeringen, der ikke er i orden, og det er vores bedste værn mod de der evindelige nationale, få problemet til at rykke videre stramninger.
det er, at vi kan lave flere af den type aftaler, men selvfølgelig skal de være på sikker grund, og altså humanitær grund, og sikre retsprincipper, menneskerettigheder og den slags. Men hvordan skal vi så sikre implementeringen? Ja. Er det så bare ved, altså fordi... Jamen, igen, altså... Bare kunne snakke med EU eller Europaparlamentet og sige, det skal vi huske, og så siger de, nå ja, og så fortsætter med at køre, som vi altid har gjort. Jamen, når, altså... Den danske regering glæder sig utrolig meget over, at der ikke kommer flere flygtninge, end der gør lige nu til Danmark. Og så sådan hårdt presset, så kan man jo godt få dem til at erkende, at det er nok primært EU-Tyrkiet-aftalen, men de synes også, at det handler om, om de stramninger, de selv har lavet. Og det skal man også være ærlig at sige, det har der sikkert en eller anden marginal betydning i forhold til det store. Men hvis for eksempel Libyen, nu taler man om, at de er på randen af en borgerkrig, og der er rigtig mange flygtninge i Libyen. Og hvis altså, de kan... det kan jo blive en, om ikke af samme dimensioner, så i hvert fald af store dimensioner. Og jeg tror ikke, som jeg lige lurer de der nye italienske regering, det bliver ikke dem, der tager ansvar for det, vel? Jeg tror heller ikke, grækerne synes, de lige skal håndtere det problem. Og lurer mig om ikke, at hvis det bliver i stort tal igen, så får vi nøjagtigt det samme. At så kommer folk bare op igennem Europa, fordi at der ikke er nogen tillid til for de lande, der ligger ved den ydre grænse, at de ikke kommer til at stå med hele udfordringen selv, fordi der ikke er noget solidaritet. Så det handler jo meget om, hvem sender vi ned til Europaparlamentet. Er det nogen, som vil ned og finde en fælles løsning på flygtningeproblemerne, eller er det nogen, som siger, at det er et nationalt anliggende underforstået, det må de løse selv nede i Sydeuropa. Men hvad er en fælles løsning? Er det Dublin-forordningen, det hedder? Ja, ja. Den holder jo ikke. Altså, det virker jo ikke, fordi så er det alle dem i syd, der står med problemet. Og aftale med Tyrkiet, selvom du siger, at det måske er relativt bedre, så virker det som om, det er lidt sådan, det var kolera i pest eller kolera. Ja, men... Så hvad skal man gøre? Dublin-forordningen virkede jo indtil den største humanitære katastrofe siden 2. verdenskrig, nemlig borgerkrigen i Syrien. Der virkede det jo faktisk. Vi fik jo også asylansøgere, der kom her og søgte, men det første land, man søgte asyl i, fik man sin sag behandlet i. Og derfor så det, vi mangler, det er jo en mekanisme til at håndtere store katastrofer eller store inflows af flygtninge. Og det, derfor, jeg kan ikke se, hvis vi vil have kontrol over det, så kan jeg ikke se anden metode, end at vi er enige om, at vi, når man passerer EU's ydre grænse, at så sorterer vi dem, som er flygtninge, og dem, som ikke er flygtninge fra hinanden. Dem, der ikke er flygtninge, de kan ikke få lov at komme ind i Europa. Dem, der er flygtninge, de kan få opholdstilladelse, hvis sagsbehandlingen viser det. Og så fordeler vi dem imellem, sådan at ingen lande får en større andel, end deres størrelse fortjener. Og det er jo der, hvor det er lidt mærkeligt, at et land som Danmark ikke allierer os med Tyskland og Sverige, og de andre, som traditionelt har fået mange, altså relativt mange, fordi vores lande er mere attraktive end så mange andre. For at få lavet sådan en ordning, så er nogen siger, jamen du kan jo ikke, så ved du ikke, hvor folk de bor. Jamen altså, når flygtningen kommer til Danmark, så siger vi jo også, at de skal bo i en bestemt kommune i 3 år. Og det er jo ikke sådan, at vi så sender politiet ud og leder efter dem, hvis der er gået nogle uger siden, de sidst er blevet set i den kommune. Men det fungerer jo i praksis. Og derfor så, som jeg ser det, så er det det. Og så er spørgsmålet, hvordan får vi så dem, der ikke vil tage sådan en kvote til det? Og der vil jeg jo sige... jeg har sådan en forkærlighed fra borgmesteren i Mechelen, som er en god partifælde, som har gjort det fantastisk. Og han plejer at sige, at der er flere muslimer i Mechelen, end der er i Ungarn. Og alligevel så er de helt forbenede. Det er en stor del af deres valgkamp, men nu skal vi ikke have kæmpe migration. Men hvad? I Ungarn? Ja, det er en kæmpe del af deres Europa. Jeg tror, der er 0 muslimer. Ja, lige præcis, ikke? Og det vil de så åbenbart heller ikke have. Men altså... Men der har vi jo, altså det de gerne vil have, det er jo strukturfondsmidler fra EU. Og der må man bare sige, at man kan jo ikke kun være der, når man skal have penge den ene vej, hvis man så ikke vil vise solidaritet den anden vej. Altså jeg kan godt forstå en græsk regering, som siger, vi vil altså ikke være Europas Libanon. Vi vil ikke pludselig have millioner af flygtninge hos os, og så er der ingen hos de andre, fordi det var lige tilfældigvis her, de kunne komme over hurtigst. Og derfor så er det jo et nødberedskab, vi skal have ved humanitære katastrofer. Og det optimale, og det tror jeg egentlig også, alle er enige om, det er jo i virkeligheden, at folk, at vi håndterer det i Nordafrika. Men det er altså ikke en løsning, der ligger først for. Vi må lige starte med at blive enige med os selv, og så anerkende, at de lande på den anden side der, de,
Det er jo lande med egne interesser også, og grunden til, at vi fik en aftale med Tyrkiet, var jo blandt andet, at vi hjalp med at finansiere deres flygtningelejre, og i øvrigt stillede med udsigt, de kunne få visum til Europa. Det fik de så ikke, fordi der var gik så meget andet galt, og det var nok godt nok. Men ikke desto mindre, så er det... Man er nødt til at forstå, at når, altså, når nogen stiller sig op og siger, så vi laver bare nogle FN-flygtningelejre. Altså så alle de der lande, jeg har besøgt dem også som minister, og så sidder de der... sådan indenrigsministeren i Jordan eller i Libanon eller sådan noget, ikke? Så sidder de jo ryster på hovedet og siger, skulle vi lave en flygtningelejr til jeres flygtninge? Altså forstår I, hvor mange vi har? Ja. 95% af verdens flygtninge er i nærområder. Der er jo ingen af dem, der vil række hånden op og sige, når har I fået 400 flygtninge indtil nu i Danmark i 2019, eller hvad det er, vi har anerkendt, og dem vil vi gerne have i en lejr nede ved os. Det tror vi virkelig ikke er nogen god idé. Og uanset hvor mange penge, vi giver os for det, så vil vi stadigvæk ikke gå med på den galej. Hvad med den sagsbehandling, du snakker om? Fordi det er jo der, den er gået galt i første omgang. Ja. Al sagsbehandling er brugt fuldstændig sammen i Grækenland, for eksempel. Ikke? Så er det. Skal det så være en europæisk sagsbehandling? Altså, hvordan gør vi egentlig det? Det er jo konkret, ikke? Altså, Danmark har jo et retsforbehold, der gør, at vi ikke, som det er nu, kan underlægge os... nogle fælles regler på det område. Det, der er mærkeligt, det er, på den ene side har vi jo en flygtningekonvention, som vi alle sammen har undertegnet, og på den anden side kan der alligevel være vidt forskellig praksis for, hvad man gør landene imellem. Og derfor ville det oplagt jo være, at man sagde, at vi laver et sæt fælles regler for, hvordan vi vil forholde os til den her flygtningekonvention, og så behandler vi det. Sådan, at du heller ikke, det der på et tidspunkt, hvor nogen sagde, så er der måske nogen, der via deres menneskesmugler har hørt, at anerkendelsesprocenten for flygtninge fra et eller andet sted er lidt højere i det ene land end i det andet land, og så søger man derhen. Alle de der ting kan vi jo tage ud af spil, men det kræver, at vi kan overbevise befolkningen i Danmark om, at det er en god idé at have fælles regler. Jeg tror sådan set, at det var en af grunden til, at vi tabte retsforbeholdsafstemningen. Det var, at til trods for alle garantierne, så var der stadigvæk nogen, der var bange for at give slip på flygtningepolitikken. Og det er fordi, man hele tiden, altså også Socialdemokratiet og Venstre, taler til frygten i folk for, hvad ville der ske, hvis vi skulle have EU's regler på udlændingeområdet. Men på det her område mener jeg, at det er vores bedste chance for at undgå, hvis der er en katastrofe igen, og at få nøjagtigt samme situation en gang til. Så det vil kræve et fælles administrationssystem, og så at vi... Som måske, EU-systemet? Ja. Og så siger du, får en her med EU-godkendt flygtning, og så fordeler vi dem efter størrelse. Og det skal så ligge i modtagerlandene? Ja. Ja. Optimalt i transitlandene eller afsenderlandene, ikke? Du har ikke brug for noget vand eller et eller andet? Nej, jeg har min pilsner her. Du skal bare sige, hvis vi skal skrue op for debatten, hvis vi skal deltage i den igen. Nå ja, det kan også være, vi skal det på et tidspunkt, men nu kører debatten jo lige her. For vi skal køre det ret hårdt. Jamen det er godt, det er godt. Det er, du mener, hvis det var dig, så ville du have brugt det. Det er for aftenshowet til at ligne en spacergang. Der var der. Der er de mange, alle journalister, de har været på det samme kursus, hvor man skal, vi har lige en runde med ja-nej-spørgsmål. Du skal bare svare ja eller nej. Og så er det jo sådan noget med... Det er jo også fordi, at man starter med at sige, det er simpelthen bare sådan en god spørgsmål. Jeg er så glad for, at du stillede det. Altså, ja, ja. Hvor er det bare rart at høre, at der er en, der er så engageret, som du ja, er. Ja. Og så jeg tænker lige om det. Luk på det, ja, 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 det er rigtigt. Nå, jeg skal lige tjekke her, fordi der er faktisk nogen af jer, der er nogen på Facebook, der skriver med, og så sidder der en flink fyr, der hedder Jens, som spiller en stor rolle det her, men som I aldrig møder i de her livesendinger. Han sidder et andet sted og holder øje med, hvad folk spørger om. Nå, god aften på Egmont, skriver Allan Hemmingsen. Og måske den kære Morten Østergaard, det er mig, det lyder allerede lidt sarkastisk, kan forklare, hvorfor forsvarsforbeholdet ikke indbefatter EU's forsvarsfond. Vi i Danmark har takket nej til EU's militære projekt, men alligevel sender vi 1,9 milliarder til at støtte projektet. Ja, og nu bladrer jeg lige lidt i hukommelsen EU's forsvarsfond. Noget af, altså grænsen mellem, hvad vi er med i i forsvarssamarbejdet og ikke er med i, den går med det, der er udvikling, og det tror jeg, det Forsvarsfonden har med at gøre. Og så indkøb, kan vi også godt, noget af indkøbssamarbejdet kan vi også godt være med i. Men man må sige, at vi er meget begrænset i forhold til, hvad vi kan deltage i. Men når vi bidrager til det, så er det jo forventning om at få noget ud af det igen. Og en af de ting, som er irriterende, det er jo, at hvorfor skal vi betale
Altså når vi fornyer forsvarets materiel, hvorfor skal vi så betale mere for det end højst nødvendigt? Hvorfor skal alle lande lave deres egne aftaler, i stedet for at vi gør det i fællesskab i EU, og måske også blive enige om, at vi ikke alle sammen behøver at kunne det samme? Der hvor jeg synes virkelig forsvarsforbeholdet illustrerer sin unødvendighed, det er, at der er jo ting, som vi er enige om at gøre, og som et flertal i Folketinget uden betænkelighed vil sige ja til, at vi gjorde, hvis det var i FN-regi, eller hvis det var i NATO-regi, men fordi at det i givet fald skulle være under EU-flag, så må man ikke. Så kan vi ikke på grund af forsvarsforbeholdet, minerydning og fredsbevarende styrker. Og efterhånden som USA bliver mere og mere indadvendt, så er der bare god grund til, at EU selv står på egne ben og også kan deltage i forskellige ting. Lad os nu forestille os, at vi fik en eller anden form for fred på Ukraines østlige grænse. Så kan det godt være, at russerne trods alt synes, at det med NATO-fredsstyrke lige der, det bliver lige stramt nok. Så meget kold krig kan de godt huske. Men det kunne godt være, at man kunne finde, hvis det nu var EU, så var det lidt anderledes. Men så ville vi ikke kunne bidrage. Og at det synes jeg er for absurd. Og jeg er jo rigtig glad for at høre, at også forsvarsministeren og andre nu taler lige ud af posen, fordi det har været lidt småt med villigheden til at diskutere forbehold. Og der tror jeg bare, at man vil sige, rent sikkerhedsmæssigt, så stiller vi os langt bedre ved også at have muligheden for at bruge EU, uden at skulle have dem i Washington med. Ja, der var også et andet spørgsmål, som det handler så ikke så meget om Europa, men det kan være ikke op i det alligevel. Morten Nielsen skriver, hvad med en RSV-regering? Ja, det var meget pænt, jeg tror måske. De har blevet spurgt om det utallige gange, men aldrig i den kommission. Jeg plejer at sige SVR. Det er sådan lidt med, man tager det største parti først. Men altså, lad gå. Men hvad tænker I om hele den der diskussion om bogstaver og sådan noget? Det er blevet lidt mere kristen, vi måske havde troet, da valgkampen startede med andre overvejelser. Men er det ikke bare noget med ikke at gå på kompromis med altså de partier, som der jo er helt whack? Eller noget. Ja. Så er det ikke bare noget med, altså så længe det ikke er det, vi skal arbejde sammen med, så er det jo fint nok. Altså, ja. Det er det, som jeg kan se, når Løkke snakker om det. Han er jo bange for Rasmus Paludan, det er vi alle sammen. Det er, så vil jeg hellere arbejde med Socialdemokratiet. Ja, men altså, trods alt er to under. Men jeg har det på samme måde. Men Frederiksen, nu skal godt være... Men ikke, alligevel, der er på en eller anden måde... Ej. Men det er jo rigtigt, at det, der har foranledet diskussionen, er jo, at der er kommet de der to højrefløjsfænomener til højre for Dansk Folkeparti. Og nu må vi jo se, hvordan det går dem til folketingsvalget. Jeg synes, der er noget, der tyder på, at deres vind løjer lidt af. Og i hvert fald samlet set, inklusiv Dansk Folkeparti, at så står den danske højrefløj til tilbagegang. Og det er sådan lidt pudsigt, at der er enormt meget fokus på det i den her valgkamp, men det er i virkeligheden også den første valgkamp i en hel del år, hvor vi ser, at det går den anden vej. Det var lidt det samme, vi så i Spanien faktisk. Utrolig meget fokus på, at der kom et spansk højnationalt parti ind i deres parlament. Men samlet set var det jo sådan set en venstredrejning, og hvor Socialdemokraterne og vores kolleger der i Ciudad Anders var dem, der gik frem for alvor. Så det, der er interessant ved Lars Løkkes melding, er jo i virkeligheden mere, hvad vil han? Altså, nu har jeg set Thulesen Dahl måske i dag sige, en SVO-regering, det vil vi gerne være med i. Og det er da en naturlig tanke at få, når man kigger på Socialdemokratiet og Venstre i dag. Altså, og derfor så, det jeg mangler at høre, det er, når han taler om det, det er, hvad er det egentlig, han vil? Leder han efter et flertal, som kan fortsætte den samme kurs, som vi har nu? Eller leder han i virkeligheden efter at frigøre Venstre fra højrefløjen og en mulighed for at føre en politik, som er uafhængig af dem fra Dansk Folkeparti og ud af? Og der tror jeg, når man læser bogen, og når man måske taler med nogle venstrefolk rundt omkring, så er der rigtig mange af dem, der vil være lidt træt af at hænge på Dansk Folkeparti. Men når man så hører ham i debatten med Mette, som nogen måske også gjorde i dag, nu kan jeg forstå, at han ligesom presser hende for noget med, at... vi skal give et frihedsbrev til, at hun kan føre den udlændende politik, hun vil. Jeg ved ikke, hvordan den idé er opstået, men det bliver ikke til noget, kan jeg sige. Men så er det jo den anden retorik, han fører, og det bliver sådan noget, jeg tror, folk taber sådan lidt pejlingen i, altså sådan noget blæser ham ind i munden. Og jeg har det bare sådan, jamen, jo flere muligheder der er for at opnå det, vi vil, nemlig et kursskifte i Danmark, politisk og ikke bare på statsministerposten, så jo bedre tror jeg det er for mulighederne for at opnå det. Så en spændende diskussion, men
bogstavkombinationen i sig selv har jo ikke nogen værdi, hvis ikke det betyder en politisk forandring. Jeg tror, den bedste bogstavkombination er. Jamen, ja, ja, det bliver bare mellem os og Facebook-brugerne. Nå, ja, ja, det er det. Optimalt, men nej. Altså, jeg kunne sagtens se, og det sagde jeg faktisk allerede for 2 år siden, med hvor ingen rigtig tog notit af det, at jeg synes, det kunne være spændende med et blokoverskridende samarbejde. Vi havde i det her folketing, der blev stemt ind i 2015, der var der jo faktisk et SVR-flertal. Tænk, hvis vi havde haft en SVR-regering i de sidste 4 år, i stedet for det, vi havde haft. Altså, så kunne vi have sluppet for mange ting. Men jeg vil så bare sige, at når jeg har betragtet det som helt urealistisk, så er det jo fordi, at deres primære mærkesag jo er, at deres formand skal være statsminister. Og derfor har vi, altså jeg har ingen plan om at kaste mig ud i de der bogstavleje, eller holde op med at pege på Mette Frederiksen, og måske pege på en bogstavkombination i stedet for. Vi peger på Mette Frederiksen, og så får vi en forhandling om, hvad for en politisk linje, der skal være. Og hvis den bliver, så vi kan se, at det er os og ikke Dansk Folkeparti, der har bragt regeringen til magten, uanset i virkeligheden, hvad for et politikområde det er, så er vi også klar til at bakke op. Men nu må vi se, hvordan folk stemmer. Det er jo ikke forhindret af, at hun så kan overveje, om man skulle invitere Venstre ombord, hvis hun synes, det kunne være fremmende. Så jeg vil sige, altså, jeg er ikke afskrækket af tanken om det der, og jeg synes da, at hvis man kunne få det til at fungere, fordi man var enige om den, og sætte en anden politisk retning, så tror jeg, det kunne være godt at prøve, om ikke andet i en periode. Men tror du, de er det? Tror du, de vil sætte en ny politisk retning? Tror du ikke, det vil være svært at ændre den politik, vi har, hvis SV laver en regering? Og specielt i forhold til hele den her regning, i forhold til, hvordan man snakker om flygtninge og indvandrere og sådan noget. Det tror jeg ikke, man vil kunne ændre med den regering. Paradigmeskiftet har sket. Ja, ja, altså, det er jo svært at høre forskel på dem i hvert fald, og hver gang der er antydning af en forskel, så bliver den straks slået i jorden, ikke? Og derfor tror jeg, som det er jo sådan lidt mit sande vers i den her valgkamp, at det afhænger jo ikke så meget af dem. Altså, det afhænger i virkeligheden af, hvem de læner sig op af. Lars Løkke har sådan en fin udtryk, hvor han siger, man tager farve af dem, man kommer til magten på. Ikke? Og det skulle han måske lige have tænkt over der i den første partilederdebat, hvor han ikke tog at afskrive stram kurs. Men det er han så kommet efter senere hen. Men den regering, hvis den SV-regering skulle tage farve af os, og jo på det grønne område og det sociale område osv., også nogle af de andre partier i oppositionen, så vil det da være en effektiv måde at sørge for, at vi ikke trækker yderligere i en højere drejning i Danmark. Men hvis det, de vil, det er bare at fortsætte med endnu mere af den kurs, som Venstre har haft under Dansk Folkeparti, og som Socialdemokratiet har nærmet sig, så er det klart, så er det noget andet. Og det fører bare det samme sted hen. Det er et politisk valg, man må træffe. Det må først alle dem, der skal stemme, og så må vi, når stemmerne er talt op, se, hvad var signalet egentlig. Og der synes jeg, at jeg kan se, at dem, der står for en anden, både indholdsmæssigt, men egentlig også sådan retorisk eller diskurs i forhold til flygtninge og indvandrere, de står til fremgang ved det her valg. Og det kan man da ikke sidde overhørt, uanset hvem man er. Det er nok også derfor, de har talt om kvoteflygtninge og Sjælsmark Kaserne og sådan noget i valgkampen allerede, for de kan jo godt fornemme, at det er der, det går. Jeg så en venstre kredsformand fra Jylland, Ringkøbing Skjern, tror jeg det var, der sagde, det der med Lindholm, det er lige lovligt langt ude. Det er jo så just, som det er sagt, men det er jo dog trods alt en kredsformand i Venstre. Der er heller ingen af dem, der går og jubler over den der grænsekontrol. Det er der ikke. Det er bare ikke venstrepolitik. Det er jo noget, Lars Løkke siger, fordi han tror, det er nødvendigt for at blive valgt igen. Ikke? Men det er jo det samme socialdemokratiet. Altså, de er også bare... Ja. Det, jeg tænker, jeres chance, vil have et godt rygstød i hvert fald for at have en chance for virkelig at ændre på noget, ikke? Fordi de er jo bange for at blive vælgere til DF. Ja. Det er jo det, der er sket. Nu er de begyndt at tage vælgere tilbage, det er blevet større, fordi de har fulgt med på den højre dreng, og så er der det hele er sprængt luften over på højrefløjen, fordi der er kommet 2 nye partier, ikke? Men det bliver vel svært for jer for alvor at komme ind og skabe en ændring? Det handler jo kun om at kende sit værd, når situationen måtte opstå. Og som det ser ud lige nu, så jeg har jo ikke diskuteret, hvem er det, der har flyttet hvad for nogle vælgere, men i hvert fald er det jo nødvendigt med vores stemmer, hvis man vil danne en ny regering og have et nyt flertal. Og der har vi jo bare betinget det af politiske forandringer. Og jeg synes det egentlig, jeg er meget optimistisk. Altså, hvis nogen havde sagt til mig, at halvvejs ind i valgkampen, så ville alle partier have frasagt sig
uddannelsesbesparelser, uddannelsesloft. Lykke og Mette ville begge to have talt om kvoteflygtninge og Sjælsmark Kaserne, og Socialdemokraterne ville have indvilliget i at sætte et bindende CO2-reduktionsmål i 2030, så har jeg sagt, så god er verden nok ikke. Og nu er der så 2 uger tilbage i dag, og hvad kan det ikke nå at blive til? Altså, men jeg tror bare, hvis ikke vi har stået fast, og hvis ikke vi bliver stående, jamen så flytter det sig ikke, fordi de bøjer sig lige så langt, som det er nødvendigt for at få magten. Ikke? Mm. Må jeg starte? Ja. De der ultimative krav, det er vel blandt andet, at I gerne vil trække altså paradigmeskiftet tilbage. Mm. Men altså Mette Frederiksen vil vi stadig stå fast, siger hun ikke, som stadig vil stå fast på den flygtningspolitik, der blev ført. Altså sådan, hvad kommer der så til at ske, altså, hvis de ikke trækker sig? Har I ting at trække på de der krav? Eller? Nej, det har vi sådan set ikke. Men, jo, men det er fordi, vi bare, det finder vi så lige ud af på et tidspunkt, ikke? Men vi jo overvejer meget nøje, hvad det er for nogle krav, vi stiller. Og typisk er det sådan, at vi siger, det er det her, vi vil. Men det krav, vi stiller, det er, at det kan ikke være, som det er i dag. Og så må vi finde ud af, hvad for en politik, vi kan føre. For eksempel er vi imod integrationsydelsen, kontanthjælpsloftet og 225-timersreglen. Men det krav, vi har stillet, det er, at den nye regering skal være enige om, hvordan vi nedbringer fattigdommen i Danmark. Og det kan ikke parkeres i en eller anden kommission, så tager vi det ned ad vejen. Og det betyder jo, at det vi hele tiden gør, det er, at vi åbner døren ind til et sted, hvor man kan sætte sig ned om bord og finde en løsning. Men det vi er ultimative omkring, det er, at vi vil ikke lægge stemmer til, at man bare viderefører den nuværende regeringspolitik på nogle af de områder, som vi synes er allervigtigst. Og det er jo altså på det grønne område, det er en økonomisk politik, der giver mulighed for at investere i børn, unge og uddannelse, i stedet for alle de der besparelser. Og så er det på udlændinge- og integrationsområdet og med fattigdom, bekæmpelse af fattigdom. Og så er det også i europapolitikken, hvor vi er nervøs for, at vi synes, at Socialdemokraterne er blevet tiltagende mere EU-skeptiske, og nu senest har tilsluttet sig også grænsekontrol. Så det ultimative består jo i at sige, at vi kommer ikke til at lægge stemmer til, at I viderefører den politik, som den nuværende regering er blevet skubbet ind i af Dansk Folkeparti. Men vi må jo snakke om, hvad det er for en politik, vi kan sætte i stedet. Men mindre man selv får 90 mandater, kan man jo ikke diktere det. Og det er det der, hvor det er det så ultimativt krav eller ej? Det er jo altså sagmålelsen. Ja, det er jo nogen sige, ikke? Men det, sådan starter alle mine interviews. Og så ender det med, at de skriver, så for søren, det er et ultimativt krav, vi kommer af med paradigmeskiftet. Og det er det jo også i den forstand, at vi vil ikke videreføre deres integrationspolitik. Vi synes, det er vanvittigt, fordi at Dansk Folkeparti betinger sig det for at støtte en finanslov, så pludselig alle andre 8 partier i Folketinget synes jo, at det skulle være sådan, at hvis man har arbejdet så flygtninge og bidraget eller uddannet sig, at så skal det have betydning for, at man kan få forlænget sin opholdstilladelse. Altså, hvorfor skulle vi så med et nyt flertal videreføre den betaling, Dansk Folkeparti fik for en stemme til finansloven? Det kan jeg simpelthen ikke begribe, hvorfor det skulle. Men det endte jo med, at det bliver kaldt et ultimativt krav, og det har jeg så set fint nok med, fordi vi vil ikke videreføre den integrationspolitik. Og så må vi så diskutere med dem, der skal føre den nye politik, hvad for en retning skal det, eller hvad skal indholdet være. Men når der er så meget fokus på det ultimative krav, så er det fordi, Anders Samuelsen sagde, at jeg skal have 5% på topskatten. Ikke 4, ikke 6, men 5% på topskatten. Og det er jo ikke sådan nogle krav, vi stiller. Men de krav, vi stiller, det er om forandring. Og så ser vi jo til med det. Altså, hvis du vil være statsminister for en regering, der vil føre den samme politik på lange stræk som den nuværende regering, så må du spørge nogle af dem, om de vil hjælpe dig til at blive statsminister. Fordi vi har altså været i opposition, fordi vi var imod den politik på centrale områder. Og vi kan sagtens være imod en. Altså det eneste, jeg kan forestille mig, der være, end at den nuværende regering vinder og kan fortsætte sin politik, det er da, hvis en socialdemokratisk statsminister fører den samme politik på alle de her områder, altså så har vi jo tabt totalt. Og derfor jeg er ikke nervøs for at stå i den sidste ende og må sige, jamen ved I hvad, altså vi har nogle værdier, og det er jo dem, vi har mødt danskerne med til det her folketingsvalg, så vi kan ikke bakke op om dig som statsminister, hvis det er på den her præmis. Det, jeg er mest nervøs for, det er da, hvis vi får en socialdemokratisk ledet regering, som jeg så skal gå og være imod det meste af tiden. Fordi jeg først lod dem danne, uden rigtig at være sikker på, hvilken politik de fører. Og så derefter, så skal jeg gå og stemme nej til det meste af det, de foreslår. Det duer ikke. Det er vi nødt til at have styr på fra start. Du snakkede også om, hvis I andre har spørgsmål, så siger jeg okay. Men du snakkede om bekæmpelse af fattigdom og ulighed. Hvad vi helt konkret gør, der er jo, hvad er det næste hjælp, man siger, der er 64.500 fattige børn i Danmark, det er jo helt absurd.
et land, der er så rigt, ja, og uligheden stiger. Hvad vil I gøre? Ja, det mest absurde er jo, at det er jo sket på et tidspunkt, hvor det faktisk er gået bedre og bedre. Ja. Da vi sad i regeringen sidst, der afskaffede vi de der tre regler, altså den lave integrationsydelse, det der optjeningsprincip, som hedder 225-timers-reglen, og så kontanthjælpsloftet. Det afskaffede vi, selvom vi var i krise. Og det betød jo faktisk, at vi nedbragte, vi lavede den der fattigdomsgrænse, og den, der fik vi nedbragt antallet af fattige børn markant, eller børnefamilier. Og det var på et tidspunkt, hvor der var krise. Og så går det godt i Danmark, og så vælger man med fuldt overlæg at sige, det skal ikke bare gå hen overhovedet på dem, der har mindst i forvejen, det skal gå tilbage for dem. Og det synes jeg simpelthen, ja, jeg ved ikke, hvilke ord man skal sætte på det. Jeg synes bare, det er smålighed sat i system. Altså, og derfor vil vi jo af med dem. Når vi fremlægger vores økonomiske plan her lidt senere i valgkampen, så må man også kunne se, at så er der sat penge af til at afskaffe dem. Og Socialdemokratiet er lige fremlagt deres. Der er ikke sat penge af til altså bare at komme lidt i møde eller gøre et eller andet. Og i sidste valgkamp, der stod vi, Helle Thorning og jeg, side om side og kritiserede Lars Løkke for at ville genindføre et kontanthjælpsloft, han ikke ville fortælle, hvad gik ud på. Og så sagde han, jeg er imod jeres fattigdomsgrænse, men jeg kommer ikke til at føre en politik, der bringer børn ned under den. Og i dag står vi, altså selvom det var Socialdemokratiet, der aftvang det løfte fra Venstre, så står vi i dag med to statsministerkandidater fra S og V, som står og skændes om, at den ene garanteret har tænkt sig at sætte ydelserne op, og så lover, nej, det vil vi helt sikkert ikke sætte ydelserne op for nogen som helst. Og simpelthen, det er alligevel aparte, at en radikal partileder skal stille som krav til en socialdemokratisk statsministerkandidat, at vi skal nedbringe fattigdom, og det står som en af de store, altså de store hødler, ja. Måske det største i virkeligheden, det er, kan vi overbevise en socialdemokratisk statsminister om, at vi skal bekæmpe fattigdom? Altså, man tænker, altså, hvis man er dumme første års på statskundskab, hvis man satte det op på den måde, men det er jo der, hvor vi står. Men jeg tænker, at nu føler jeg, at jeg er ret uenig med Socialdemokratiet. Ja. Er det så ikke lidt en løsning sådan at pege hen imod faktisk det alternativ, det er gang med at gøre, at skabe en grøn blok, eller i hvert fald sådan et alternativ, at prøve at trække i den retning? Jo, men altså, udover vores valgforbund på søndag til Europaparlamentsvalget, så taler vi jo rigtig meget sammen. Nu kender vi også en anden, Uffe og jeg, fra gamle tid. Men det, der er forskellen, det er, at de har sagt, at de vil trække deres mandater ud af ligningen. Ja. Og det er bare ikke ligesom det radikale DNA. Vi vil altid insistere på at skubbe vores mandater ind i ligningen, og helst på en måde, så man ikke kan komme udenom dem. Og det er også derfor, at selv Uffe har opfordret mig til at stille mig selv til rådighed som statsminister, og vi ser, skulle den stemning opstå i Folketinget, så finder vi en løsning på det. Men altså, men det er jo mere det der med, det kan man jo. Det centrale er jo ikke, om man tror i den bedste af alle verdener, at man selv kunne gøre det bedre end alle andre, fordi det ligger vel nærmest i det at være partileder, man tænker det. Men det centrale er jo, hvad kan man gøre med den realistiske situation? Og det er jo der, hvor jeg har sagt, i stedet for at gøre det betinget af poster, så lad os gøre det betinget af politik. Og vores, jeg tror, hvad havde vi, 114 års fødselsdag i går, havde vi, som Radikal Venstre. Og vores erfaring er, at det er i virkeligheden en strategi, der kan give utrolig mange resultater, hvis man er villig til at give de andre noget af de gyldne kæder og æren, for så også til gengæld selv at insistere på det politiske indhold. Ikke? Og så er det nogen, der siger, at det er sådan lidt uradikalt, fordi vi står meget fast på alting. Men i virkeligheden, så er det jo faktisk det, vi altid har gjort, at vi har altid betinget vores opbakning. Anker Jørgensen ville utrolig gerne have haft Radikale Venstre med i regeringen. Nu står han som sådan en ikon på den fine socialdemokratiske etpartiregering, og han tiggede og bad Radikale Venstre om at gå med i den regering. Det var ren af nød, at han førte regeringen alene. Men vi var ikke enige i den økonomiske politik. Og det er derfor, jeg egentlig synes, det er så, altså, at jeg løfter arven ret præcist, som man bør, nemlig at sige, hvis politikken er rigtig, så kan vi også bakke op om en ny regering, ellers så kan vi ikke. Men hvordan, altså det var bare for lige at springe tilbage til, vi snakkede før med de krav her. Hvordan kan vi så se, hvis du siger, jamen der er nogle krav, som er ultimative i den forstand, at vi vil i hvert fald have en ændring, men hvordan ved vi så som vælger, om det er godt nok? Hvordan ved vi, du siger, at Socialdemokratiet er ikke særlig konkret, men det her er jo egentlig heller ikke. Nej.
Men I ved, hvad vores politi er. Det kan jeg jo fortælle helt præcist. Men det, jeg insisterer på, det er, at vi finder en enighed. Det gjorde vi jo også i det der forkætrede tårn i 2011. Der fandt vi jo en enighed om en ny udlændingepolitik, som jo ikke var vores. Altså, vi har stadig en 24-årsregel, den har vi aldrig gået ind for. Men den levede vi jo med, fordi så forbedrede vi på mange andre områder. Og det er jo der, hvor målet må være, at man finder noget, som gør, at man siger, okay, den her regering, den kan vi holde af. Den kan vi bakke op om, tage del i for så vidt, hvis det er det, der er det smarte. Men under alle omstændigheder, så sige, at det må vi finde vej. Og derfor er det ikke sådan noget bytte købmand, altså sådan noget med, når man, du kan få 1% mere på CO2 og 100 kvoteflygtninge, men så kan du heller ikke få mere. Altså det, jeg tænker, det er ikke sådan. Jeg tænker, at der skal være et samlet regeringsprojekt, som peger i den rigtige retning. Og så har jeg bare opridset de steder, hvor vi siger, her kan vi simpelthen ikke acceptere, at der ikke sker forandring. Og så må vi diskutere, hvor langt vi kan komme med det. Og det må folk jo, hvis de synes, det skal trække mere i den retning, vi er, så må de jo stemme på os. Det, ja. Jeg har også et spørgsmål, fordi nu sagde du om den, jeres økonomiske politik. Hov for søren. Skal vi lige holde en pause? Okay, ja, nej. Nej, hvor ser det spændende ud. Skal vi skrue lidt op her? Ja. Ja. Til at få en helt afgørende politisk rolle i Europa. Man kan se noget. Det er da Morten Helve, er det ikke det? Jo. I København fører Radikale Venstre valgkamp med overskriften Europa eller kaos. Præcis. Et budskab, der har medvind, ikke kun i Danmark, men samlet set i EU, hvor den liberale partigruppe står til en fremgang, der kan ændre magtbalancen i Europa. Ja, vi håber på at kunne gøre op med den der blokpolitik, som er ført mellem de konservative og socialisterne, og komme ind og være en ægte reformkraft i et nyt Europa-parlament. Åh, for søren. Det er en evergreen i valgkamp. Det er der med lige at komme ind et sted, hvor man kan få sådan en hat på. Dobbelt så mange mandater. Det her, det er helt hjertet i systemet. Venstre bidrager dermed også til den spåede fremgang for den liberale. Ja, for jer derude, så kan vi se, at vi er lige ved at vurdere, om der kan blive til 2 radikale mandater, og hvis nok 4 til Venstre, men lad os nu ikke hænge os i det. Så er man en helt anden position, man bare. De to store partigrupper, Socialdemokraterne og de Konservative, har tilsammen siddet på flertallet i EU-parlamentet i mange år. God aften og velkommen. Det første direkte valg til Europaparlamentet var i 1979. Altså, union er også ordet for et almindeligt samarbejde. Det der er fri handel imellem 300 millioner mennesker. Det blev afholdt i dengang med medlemslandet. En af kandidaterne for det irske Labour-parti går derimod ud på gaden. Det er sådan en front, der er. Hylle Brandt er SPD's spidskandidat ved EF-valget. Nej, jeg er lidt ondt fra Europa. Europas socialdemokrater og konservative blev de store vindere. Tilsammen fik et flertal, som de beholdt lige siden. Det er en farvebalance, der viser partierne i Europaparlamentet, hvordan de sidder. Ja, jamen, det er rigtigt, at bare skrue ned igen nu. Jeg vil helt tilbage i historiebøgerne, kan jeg se. Det er klart, at det har selvfølgelig en betydning, men det, man skal tænke over, det er, at det at erstatte en som Bent Bentsen med en, der er helt ny, er jo ikke sådan en til en. Altså, Bent Bentsen har vitterligt haft stor indflydelse i den konservative gruppe, men det handler jo meget om, hvem man er og hvilken position man har. Den måde, Europaparlamentet arbejder på, er jo de her med, at man bliver rapportør, altså man forhandler på vegne af sin gruppe, og nogle gange på vegne af hele Europaparlamentet, blandt andet med ministerrådet og kommissionen. Og det er jo der, hvor der ligger rigtig meget indflydelse at få. Uden at forklare Pernille Weiss, som jeg ikke jo kender særlig godt, men så vil jeg sige, at det er jo ikke sådan, at man kan sige, at et mandat hos de europæiske konservative tæller mere end for eksempel et meget erfarent mandat i en anden gruppe, som måske vil få mere dansk indflydelse. Men det er klart, at de europæiske konservative vil selvfølgelig være en stor gruppe i Europaparlamentet efterfølgende. Det vil de da helt klart. Men det, som historien her handler om, er, at de ting forskubber sig. Også fordi, at der er altså nogle af de der konservative rundt omkring, som er svært autoritære. Altså, Orbán er jo medlem også af den europæiske konservative gruppe, hvis nok lidt på tålt ophold, eller hvad sådan noget hedder. Altså, jeg ved ikke, om han snart bliver hældt ud, og er mere optaget af det der sammenrend, som Dansk Folkeparti er røget i med Frihedspartiet i Østrig og Lega i Italien. Og,
andre af Putins venner. Men Sverigedemokraterne, de vil jo ikke være med. Fordi Jimmy Åkesson, han siger, at vi drar en rød linje ved Ruslands samarbejde. Det er jo, jeg har forstået, det er totalt dødsild at samarbejde med Rusland i Sverige. Det kan man ikke. Så de kan ikke rigtig være med. Så Dansk Folkeparti er med i noget, som Sverigedemokraterne ikke vil røre med en ildtang. Så har man set det med. Men der kan man sige, så de bliver splittet, den der konservative gruppe. Og derfor er det interessant i virkeligheden, og det er jo så også det, historien handler om, at vores familie, der er den liberale, særligt hvis vi får en march med i et sådan et konglomerat, kan komme til at fylde utrolig meget, og dermed udfordre de to største indtil nu, konservative og socialdemokrater. Socialdemokraterne i Danmark tror jeg skal nok få et fint valg, men socialdemokraterne i Europa som sådan står jo ikke specielt stærkt. Og derfor er der faktisk basis for at ændre den der naturlov med, at de konservative er den vigtigste gruppe, eller i hvert fald har så meget indflydelse alene i kraft af at være det. Og det er der god grund til. Og prøve at operere. Det er bare generelt aldrig sundt, at der er nogen, der sidder på flæsket altid. Nå, der er også lige en Anders Bækgaard Christensen. Bæksgaard Christensen. Nå, lige at tage, om du var politikens politiske redaktør, men han havde vist ikke Christensen. Nå, men i hvert fald. God aften, Morten og Egmont, skriver han. Good evening, Europe. Kan du garantere, at du vil erklære mistillid til Mette Frederiksen, hvis hun afviser, at børnefamilier på Sjælsmark skal have lov til at lave mad sammen med deres forældre? Og der er vi jo lidt tilbage ved den diskussion, vi har haft. Jeg kan garantere, at vi ikke kan fortsætte med de vilkår, der er på Sjælsmark kaserne nu, hvis vi skal bakke op om regeringen. Og så vil jeg sige, at den rigtige løsning, det er jo at tage børnefamilien ud af Sjælsmark, droppe Lindholm, så de udvisningsdømte ind på Sjælsmark. Det koster ikke en krone, faciliteten er der i forvejen. Og under andre omstændigheder, så vil jeg jo bare glæde mig over, at Liberal Alliance, Konservative har sagt, det kan ikke blive ved at gå. Lars Løkke har vist nok sagt det, og så alligevel trukket lidt land, at det kan ikke blive ved at gå. Mette Frederiksen har dog flyttet sig til, at nu skal der ske forbedringer. Og derfor føler jeg mig overbevist om, at ingen kan blive ved at have det der på samvittigheden. Det er trods alt en konservativ borgmester og en socialdemokratisk børne- og ungeudvalgsformand i Hørsholm Kommune, der skriger om hjælp og siger, at hvis det var en offentlig institution et hvilket som helst andet sted, så blev den lukket med det samme i betragtning af, hvor mange indberetninger vi får om børn, der mistrives. Så han har sagt, kunne man kun bestemme én ting. Så, altså det er så, jeg har besøgt det nogle gange, det er så forfærdeligt. Altså. Ja. Må jeg lige spørge noget? Ja. Det er også bare i forhold til børn og myndigheder med Sverige. Sverige har jo hentet nogle af de der svenske forældreløse børn hjem fra de syriske lejre. Har I tænkt jer at gøre noget for at få de danske børn, der er i de lejre hjem, som lever rigtig opfærdelige forhold? Ja, og altså, jeg synes jo, det er. Det bliver meget hyggeligt, den der diskussion, fordi jeg tror, vi alle sammen har været lidt bekymret for, hvad sker der, når Syriens krigere vender hjem? Altså, fordi de er virkelig blevet jo hjernevasket og ekstreme i enhver sammenhæng. Heldigvis har man i Aarhus udviklet nogle modeller til, hvordan man prøver at få dem tilbage på en god måde, som har vagt international opmærksomhed. Men det er der mange, der er berettiget og nervøse for, hvad er det for nogle typer, man får hjem. Jeg tænker bare små børn. Jamen, det er nemlig det, ikke? Og det er det, vi skal frem til. Altså, nu snakker vi om Lindholm og det der, som handler om, at der er lande i verden, som ikke vil modtage deres egne statsborgere, som måske i Danmark er dømt for alvorlig kriminalitet. Altså, hvordan skal vi overbevise nogen om, at de skal tage dem, vi har dømt for alvorlig kriminalitet, tilbage, hvis vi så ikke samtidig vil tage ikke bare dem selv, men heller ikke de familier, som sidder strandet i lejre. Og jeg tror ikke, man skal være blind for, at det har udfordringer med sig, og at de børn, der er vokset op under de vilkår, der, de kommer til at kræve noget helt særligt for, at de skal få nogle gode liv. Men jeg synes bare, at det bliver noget hykleri at sige, at det er også for dårligt, at Iran ikke vil tage vores dømte narkohandlere, eller hvad det er, tilbage. Men lige danskere, der sidder i flygtningelejre, der hvor der engang var islamisk stat, dem vil vi ikke kende noget til. Altså, det kan man ikke. Der er man nødt til at have den samme holdning, uanset om det pilen peger ind eller ud, synes jeg. Men hvad man kan gøre præcis, altså det afgørende er jo selvfølgelig, at man har en vilje til politisk, og så tror jeg sagt, at man kan få lov at hente alle dem, man vil, sådan set ud af de der flygtningelejre. Men der er selvfølgelig også noget, der handler om, at for dem, der har taget ned og gået i krig, velvidende, at,
at det var en at det var ulovligt, at der er der også altså de må jo så stilles for en dommer og eventuelt dømmes. Og så vil jeg så gerne sige, at hvis man har været for midlertidig opholdstilladelse i Danmark og er taget ned og gået i hellig krig, så mener jeg, så det er ikke min primære bekymring, vil jeg sige, hvad man så det skulle man have tænkt på noget før. Men hvis man har dansk pas eller ens familie sidder nede, så kan jeg ikke se andet, end vi kan sige, jamen det må vi så tage tilbage. Og har de gjort noget strafbart, så må de jo ind og afzone, og så må vi tage os af deres børn, ligesom vi gør med alle mulige andre kriminelle børn på. Hvordan skal vi komme efter ham, hvis han får lov at blive siddende? Ikke? Nå, der har vi lige. Jeg kan se, Mother Teresa, hun er med. Du behøver ikke skrue op igen. Det var bare for at sige, at jeg har talt med, lavet live tidligere i dag med et par herboende britter. Apropos, det er altså det er bare vildt at tale med dem om. Altså det er jo to, det var to kvinder, som jo har benyttet reglerne om fri bevægelighed og nu står bare og aner ikke, hvad deres vilkår er om få måneder. Ikke? Ja, altså nu er de blevet garanteret i Danmark, at deres vilkår ikke bliver ændret, men de er jo dybt nervøse for, hvad betyder det for deres børn og fremtidsmuligheder. Og så var de bare indet involveret i kampen for at få en ny afstemning, og synes til gengæld, at det er mere og mere positivt. Så, ja. Virker som, der kommer en ny afstemning? Jamen altså, der er formentlig ikke rigtig nogen, der ved noget som helst, fordi det er jo helt, det er jo helt uforudsigeligt. Men hvis bare for 6 eller 8 uger siden, nogen har sagt til mig, der bliver Europaparlamentsvalg i Storbritannien, så har jeg sagt, ej, det gør der ikke. Men det gør der altså i morgen. Og Lib Dems, som er vores søsterparti, og som den ene af dem var fra, står til at blive den næststørste gruppe, hvilket er helt historisk for dem. Og det er jo et udtryk for, at de er dem, der repræsenterer ønsket om, at folk kan få lov at stemme om aftalen. Og det som jo i hvert fald man kan se, det er, og som de også siger, det er, at grunden til, at det står stille, det er fordi, at det er umuligt at forene et Brexit med det, som dem, der arbejdede for det, de stillede i udsigt. Altså fordi det ligesom var at blæse af minimum. Vi vil have adgang til frihandel, men vi vil ikke underlægge os de fælles standarder. Og allerede der siger, jamen alt frihandel er jo egentlig baseret på, at man aftaler nogle fælles standarder, og en måde at afklare, om man overholder dem. Og så er der selvfølgelig de irske spørgsmål, som hvor det var faktisk der, hvor jeg oplevede den største bekymring. Ikke? Altså, det ligger så dybt i alle briter, hvad den borgerkrig kostede, at alt, der bare lugter en lille smule af at bore i det, det løber dem koldt ned i ryggen, og man har jo allerede set gamle IRA-folk og sådan noget røre på sig igen, ikke? Og vi skal forstå, det er jo ikke ligesom, hvis man tager en ubemandet grænseovergang mellem Danmark og Tyskland, og så er der en grænsebom, men den er oppe, og man kan bare køre igennem. Altså, der er jo ikke nogen fysiske kendetegn mellem Nordirland og Irland. Der er 200 veje eller noget i den stil. For dem er det, altså det er helt tænkte, at man skulle havne der. Og det er jo bare igen, okay, så hvad så? Vi har Irland, der er et EU-land, og så har vi Nordirland, som er en del af Storbritannien. Hvis ikke, at de er med i toldunionen, altså hvad så? Vi kan jo ikke bare have et sted, hvor der er hul i toldmuren, vel? Altså, og det er derfor, der er udstedt nogle løfter. Det er jo politisk uansvarlighed i en form, man jo sjældent har set. Altså, for der er udstedt nogle løfter, som man bare ikke kan levere på. Og så sidder de alle sammen og kigger på hinanden og siger, det bliver ikke mig, der siger det. Altså, det er ret vildt, ikke? Hold da op, man kan blive helt glad for sit eget parlament, selvom det også er frustrerende gammel. Nu hvor vi snakker om international politik, jeg tør ikke spørge nogen mennesker om politik om det her, men... Nu får du det alligevel! Men Donald Trump. Yep. Sådan, er vi bange for ham? Er du bange for ham? Sådan, skal jeg være bange for ham, hvis du... Sådan, skal vi grine af ham stadigvæk? Eller... Vi er for længst holdt op med at grine af ham. Altså virkelig, det gør vi ikke. Du må gerne holde det meget kort, hvis du er sådan ja-nej-agtigt. Okay. Har du også været på det kursus der? Ej, nu kan skal vi grine af ham? Nej. Skal vi være bange for ham? Nej. Skal vi være bange for, at han bliver genvalgt? Ja, det skal vi. Nej. Jeg er oprigtig bange for, at han bliver genvalgt. Jeg har et spørgsmål, det der, jeg gerne vil stille spørg. Fordi jeg har lidt svært ved at gennemskue det af nationalpolitik nu, ikke? Mm. Jeres økonomiske politik. Yeah. Hvordan differentierer den sig fra for eksempel SF's økonomiske politik? Og jeg har prøvet at snakke med nogle af jeres kandidater, og det bliver sådan lidt, vi kan godt lide folk, der er rige.
Eller sådan. Det kan godt. Jo, men altså, det er jo fordi, i almindelighed kan vi simpelthen bare godt lide mennesker. Og vi bliver ikke sure for dem, for at de er rige, og vi synes egentlig, at man skal prøve at hjælpe, prioritere at hjælpe de fattige. Men vores økonomiske politik er jo forskellig. Og det er den jo især, når det handler om, hvad vi vurderer er de største samfundsøkonomiske udfordringer. Mm. Og selvom det ingenting fylder i valgkampen, så kan ingen regering løbe fra, at Danmarks største udfordring lige nu er mangel på arbejdskraft. Vi har nærmest fuld beskæftigelse. Dem, der er ledige i Danmark i dag, har for den største dels vedkommende andre problemer, end det at mangle et job. Og hvis ikke vi finder, måder, altså hvis man både vil smide arbejdende flygtninge ud, sende udvalgte grupper tidligere på pension, og forhindre, at vi tiltrækker mere udenlandsk arbejdskraft, som jo er i hvert fald i sammenfatning Socialdemokraternes politik. Jeg tror, SF vil så ikke smide arbejdende flygtninge ud, men ellers de andre ting. Ja. Ingen udenlandsk arbejdskraft, eller i hvert fald lettere adgang til det, og tidligere pension. Så bliver der bare ikke flere pædagoger i daginstitutionerne, eller hver tredje kommune mangler folk i hjemmeplejen. Virksomhederne siger nej til ordre, fordi de ikke kan få folk nok. Og der synes jeg, at der er en uansvarlighed, som går fra Socialdemokratiet over hele venstrefløjen og i øvrigt også Dansk Folkeparti, som er, at man bare, altså man stiller bare to fingre i ørerne og siger, der er ikke arbejdskraftmangel, der er ikke arbejdskraftmangel. Det er der, og det bliver kun værre i de kommende år. Jeg kan ikke huske, hvor mange det er af FOAs medlemmer, der går på pension i de kommende år. Det er helt vildt, så mange mennesker, vi risikerer at komme til at arbejde, eller komme til at mangle. Og så kan man have alle de penge i verden, men hvis ikke har nogen at betale lønnen til, så kan vi ikke levere. Og hvis vi først lader de private virksomheder mangle folk, så sætter de lønnen op, og så henter de folk ud. Så har vi sygeplejersker i vikarbyråer i stedet for på hospitalerne osv. Og så kommer krisen hurtigt igen, og det går altid over de fattige. Så på den måde, så har vi en anden ansvarlig økonomisk politik. Og hvordan helt konkret? Alex har et spørgsmål. Ja. Okay. Det er sikkert noget med. Ja. Socialdemokratiet, de vil jo gerne tvinge læger ud i yderområderne. Ja, det er også en af sporene. Ja, lige præcis, jeg sad også og læste kommentarer. Ja. Jeg er ikke meget interesseret i det selv. Ja. Altså, hvad er jeres holdning til det? Fordi de vil, altså, lærernes organisation vil gerne forlænge turnus til 18 måneder. Hvad vil I? Vil I tvinge folk ud i et område, hvor de ikke rigtig har lyst til at arbejde? Eller hvordan finder man holdbar løsning på det spørgsmål? Fordi der er jo generelt læremangel, også i Københavnsområdet. Men ja, det er det. Vi jo for det første nødt til nok at, eller vi er nødt til at uddanne flere læger, men det er jo det der med, at det bliver udskrevet som om, at det kun er uden for de store byer, der er problemer med at få læge. Men altså, i Vestegnen, på Vestegnen kan man heller ikke få en læge, fordi de er fyldt op, Frederiksberg. Ja. Så der er mange steder. Og det andet er jo også et spørgsmål om, at at det er jo en speciallægeuddannelse at blive praktiserende læge. Så det der med bare at udkommandere det nyeste, er jo også sådan, har i hvert fald sine udfordringer. Ikke? Så derfor har vi sagt nej til den der model om at ligesom indføre en eller anden form for samfundsmæssig værnepligt for nyuddannede læger. Der er rigeligt med tvang i den uddannelse i forvejen i forhold til turnus, klinik osv. Nå, jamen det er det da bare i forhold til alle mulige andre uddannelser. Der er der ikke så mange, hvor man sådan på den måde i større perioder af sit liv kan blive sendt til en anden ende af landet. Soldater måske, men ellers vil ikke så mange vel. Så det vil vi ikke. Men så er spørgsmålet, hvad gør vi så? Og der er der vel en 2-3 ting. Altså, for det første, det der med at få ændret strukturerne, sådan at man ikke behøver at investere en hel masse penge for at komme ind og måske nogle år vælge at være. Det der, som alle sådan set også går ind for, nemlig at man får skabt nogle faglige fællesskaber rundt omkring, som gør, at man ikke skal sidde alene et eller andet sted. Og så synes jeg for det tredje, at det er undervurderet, hvorfor det er, at det egentlig... Altså vi er som om, at Norge og Sverige er bedre til at tiltrække danske læger til udkantsområder, end vi selv er. Ja, det vil jeg tro, ikke? Det handler nok lidt om vilkårene. Og måske er det det, der så skal til, at vi skal acceptere, hvad de... Og det ved jeg ikke, hvordan praktiserende lægernes organisation har det med, men måske er vi nødt til at tage ved lære af de lande, som har besluttet sig for, at det er en omkostning at sikre, at man kan bo i alle dele af deres land. Og derfor, og det gælder også på uddannelsesområdet, hvis vi gerne vil have uddannelsesinstitutioner uden for de store byer, så må vi acceptere, at det koster mere. Og det koster måske også mere at holde liv i en lægepraksis, fordi at der skal gives nogle anderledes vilkår. Og det er en anden tilgang, og det er jo, strider måske sådan lidt mod almindelig sådan fagforeningspolitik, men man kan bare se, at det virker jo altså i Norge og Sverige. Man kan endda få danske læger til at tage ud i en lille
Fjeldby et eller andet sted. Ja, nå, men vi kan jo sagtens snakke videre, det skal vi da også. Og nu er statsministeren op på skærmen, men tror vi ikke, kan vi ikke nogen rende ud, hvad han siger? I forhold til, nu kan vi være mange lægestuderende her, så det bliver lidt tidligt. Ja. Vi er ude i klinik, og vi har faktisk et job som sygeplejekar, hvor man også kommer ud og arbejder meget med sygeplejerskerne, ja. Både i somatikken, men også i psykiatrien. Og der bliver det bare, det er så tydeligt, at der mangler altså, så mange altså, penge på ja. Til... Både der mangler personale, og der mangler også vedligeholdelse, ja. Så specielt også i psykiatrien. Mm. Men det er jo fordi, at finansieringen af vores sundhedsvæsen har været drevet af de der behandlingsgarantier, hvor man har været nødt til fra regionernes side, at de giver penge derhen, hvor de ellers fossede over i den private sektor, ikke? Hvor folk kunne gå hen og få ambulant behandling af deres knæ, eller hvad det nu var, inden for 30-dages behandlingsgaranti. Og der er ikke så mange... private psykiatriske hospitaler, så det kunne man så suge ud af. Der er heller ikke så mange steder, hvor de er tosset med at få ældre og medicinske patienter med komplicerede multiple diagnoser. Og hvis ikke vi gør op med det, og hvis ikke vi kigger ind i kameraerne også, der er politikere og siger, ved hvad, der kan godt være, at der er nogen af jer, der skal vente 35 eller 40 dage på at få skiftet knæet, men det er fordi, at vi bruger ressourcerne på nogen, der har galopperende skizofreni. Og den ærlighed er der ikke rigtig været plads til i sundhedsdebatten indtil videre, hvor man siger, at der skal bare være en 30-dages behandlingsgaranti alle steder. Så det er i hvert fald et sted, hvor det faglige skøn bliver, og den økonomiske prioritering bliver skævvredet. Og så er der jo det faglige der, og derfor tror jeg ikke, at jeg tager helt afvist det der med længere turnus. Altså, der er jo nok nogle områder, hvor vi er nødt til at sørge for, at flere bliver gjort bekendt med. Og det kan godt være, at det også rummer noget mere psykiatri. Og hvordan vi gør det attraktivt i øvrigt at være inden for psykiatrien, det hænger måske også lidt sammen med det, der foregår uden for hospitalerne. Altså distriktspsykiatri og socialpsykiatri og de der ting, som jo også er blevet hårdt ramt. Vi vil gerne give regionerne nogle af specialinstitutionerne tilbage, så man kan få nogle tilbud, i stedet for kommunerne, der bare klumper alle, der har de samme udfordringer sammen på nogle små institutioner, at man så igen får nogle institutioner, hvor der er ekspertise, sådan at dem, der vil beskæftige sig med det, kan være eksperter inden for folk, der har spiseforstyrrelser eller udadreagerende eller skizofreni patienter, der skal lære at mestre det og sådan, altså at den specialisering sikrer den, og jeg ved jo fra, at det er jo en stor frustration i det øvrigt hårdt bladet politi, at de føler jo, at meget af det, der ikke længere ordnes i distriktspsykiatrien og lokalt, det er jo blevet en politiopgave at håndtere rigtig mange af de psykiatriske patienter, når det er rigtig galt. Ja, det er måske ikke de rigtige, altså de kan mange ting, men måske ikke lige det. Vil I konkret putte flere penge i hospitalsvæsenet, end det har været tidligere? Ja, og det er jo fordi, at vi siger, at når der bliver flere ældre, så bliver der også mere træk på sundhedsvæsenet. Og derfor så prioriterer vi jo, at den offentlige vækst følger med der. Og det er jo de der 0,7%, ja, de fleste, hvis nu mener, det er jo kun konservative liberale alliance, der har stået over på det. Alle vi andre mener jo, at vi ikke tror, der er nogen, der vil acceptere, at velfærden forringes, fordi vi er flere, der får brug for den. Så det vil vi sætte flere penge af til. Men jeg vil også være ærlig at sige, at når det så handler om det der med, hvad kan vi skaffe ekstra penge til, for eksempel ved at få udenlandsk arbejdskraft, eller når vi nu ikke foreslår at sende folk på tidligere pension, og man måske kan bruge nogle af de penge, andre vil bruge på det, så er det flere pædagoger i daginstitutionerne og investeringer i uddannelse, som er vores, der, hvor vi siger, at der skal noget særligt ekstra til. Det andet, det handler om at investere mere i sundhedssystemet i de kommende år, inden for samtidig med, at der bliver flere og flere patienter. Ikke? Ja, fordi vi oplever meget nu, at der har været nogle sager de her sidste par år, at det, altså konsekvensen er jo, at lægerne og sygeplejersker har så travlt, at det ligesom bliver farligt for patienterne. Ja, jamen altså, en af... Ligesom I nu har skrevet, så skrev de også på fødeafdelingen på Skejby Sygehus, hvor jeg var med over en nat. Og de var... altså, de er jo der, hvor hvis det sparekrav, de var stillet over for at skulle gennemføre, så kunne de ikke tilbyde alle fødende, at der var en jordmor med ved fødslen. Og det er jo igen der, hvor man kan sige, jamen, man kan tage sin knæoperation med over på et privat hospital, men man kan jo ikke bede de fødende om at vente. Altså... Der kommer barnet jo, når det kommer. Og det er da helt vildt ringe, hvis vi er i en situation, hvor vi kommer så langt ned, at vi ikke kan tilbyde sådan helt
basale sundhedsmæssige ydelser, på trods af, at vi egentlig bliver rigere og rigere. Kan jeg stille et andet spørgsmål? Ja, men jeg tror, vi skal sige tak til vores venner ude i cyberspace, men bare lige sige, at, jeg havde jo faktisk muligvis lidt mere ret, end jeg troede der før, at det viste sig at være den fine Anders Bæksgaard, politisk redaktør på Politikken, som så med og, og stillede spørgsmål her, og i øvrigt på Twitter konkluderer på, hvad han har hørt her på vores livesending. Så det er et stort politisk møde, vi har gang i her, men det fortsætter i den lukkede kreds. Men tak til dem, der så med, og forløbig tak her, og skål. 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 Åh, vi skal lige have, du ved, fedt.